Jeg vil vise dig, hvordan du opretter en ny bruger i WordPress. Det kan være, hvis du skal have nogle andre til at kigge på siden, eller hvis du gerne vil skifte dit administrator, brugernavn og password ud, så bør du også lave en ny bruger. Jeg er logget ind på WordPress, og jeg går ind i brugere herovre i menuen, og her kan jeg se en liste over alle mine brugere. Jeg trykker på tilføj ny, og så opretter jeg en ny bruger her. Det er selvfølgelig vigtigt igen, ligesom når du laver dit eget brugernavn til WordPress. Godt brugernavn er rigtig, rigtig godt. Og så skriver du en e-mail. Sådan der. Og så kan du skrive fornavn og efternavn. Og du kan faktisk få WordPress til at lave en adgangskode for dig. Den er stærk, den her. Den er også rimelig lang. Men du kan også vælge bagefter, du kan vælge at skrive din egen, men du kan også bagefter vælge at gå ned her og så sige, om den nye bruger skal være administrator eller noget andet. Det er selvfølgelig et helt vildt adgangskode, den her. Du kan bare skrive din egen. Sådan der. Så trykker du på tilføj ny bruger. Og så har du simpelthen fået den nye bruger her, og nu kan den nye bruger logge ind.